Jesus er blevet sendt ned på jorden for at fortælle danskerne om julen. Men danskerne er mere optaget af den omfattende sorte skærm, der har lammet fjernsynet. Kun KKR sender. Det har givet gode tider for videosortbørshajen Carlo Palmestrand og hans højre hånd Sigurd. På det sidste er Carlo dog blevet hårdt presset af KKR, hvorfor han har været nødt til at kidnappe Jesus. Men Ekstrabladet journalist Max har fået fat i historien. Har du set det her? Set hvad? Overskriften. Chok-kidnapning. Jesus brutalt bortført. Hvad? Ja, det står der. Jesus, der kom tilbage til jorden den 1. december, blev i går kidnappet af ukendte gerningsmænd. Bladets journalist var tilfældigvis på stedet, da Jesus skulle indvie endnu en etape af den nye Storebæltsbro. To ukendte og maskerede gerningsmænd i en blå Ford Capri med tildækket nummerpladeskilt troede alle tilstedeværende og tog Jesus til fange. Bladets journalist satte efter i en bil, men kunne ikke fange de to forbrydere, der må betegnes som moderne udgaver af Pontius Pilatus. God. Ja, hvem må han laver? Hvem? Gud. Nå ja. Ja, han burde vel have skrevet ind. Ja, det er trods alt hans søn, ikke? Ja, kom ind. Sig mig, hvad foregår her? Vi er den oprevede menneskemængde. Vi kræver, at Jesus efterlyses i aviserne. Jamen, vi har da gjort, hvad vi kan gøre. Altså, vi har beskrevet kidnapning. Ja, vores journalister har sågar forsøgt at følge efter kidnapperne. Vi bliver her, til vi har fået garanti for, at Jesus bliver efterlyst i aviserne. Det er jo tåbeligt. Det er en avis, det her. Forstår du? En avis. Så går du til politiet. Politiet? Tror du, det er en god idé? Ja, det er politiet, der tager sig af den her slags sager. Okay. Farvel og undskyld for kyret. Farvel. Luk døren af, Maja. Jesus sagen. Sker? Ja, lav en historie på politiet. Hvad gør de ved sagen? Ja, der er jo pressemøde på gården i eftermiddag. Fint. Jeg har masser af arkivfotos med jyske betjente. Det er sgu da en nem historie, ikke? Ja. Velkommen til pressemødet. Jeg er kommissær Klintbøl, og vi skal redegøre for udviklingen inden for jagten på videobagmændene. Vi står i dag meget tæt på at kunne pågribe bagmanden bag den omfattende sort børshandel med piratvideoer af forskellige fjernsynsprogrammer. Vi har foretaget anholdelser i sagen og afhørt vidner, der har afgivet vidneudsagn. Har I nogen navne? På nuværende tidspunkt vil det være uklogt at... Det har I altså ikke. Hvad har I ellers foretaget jer i sagen? Ja, vi har haft en stor civil styrke i marken, der har infiltreret hele sortbørsmarkedet og derved skaffet uvurderlige informationer. Hvor mange? Ja, det kan jeg nu ikke... To? Tre? Næh... To altså. Hvad med Jesus? Jesus? Ja, Jesus er blevet kidnappet. Hvad agter politiet at gøre i denne her sag? Befolkningen kræver besked. Ja så, hvor ved I det fra? Den var på redaktionen i formiddags. Ja så. Nej, vi agter intet at foretage os i den sag i øjeblikket. Alt mandskab er beskæftiget med den meget vigtige jagt på de samfundsnedbrydende elementer, der sætter den store sortbørshandel i scene. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvem din far er. Du bliver her, til jeg får de videoer af KKR. Forstået? Nej,
Hvad siger du? Jeg siger, det forstår jeg ikke. Og hvad er det så, du ikke forstår? Hvad er en video? Janet har købt for Karlemandens rare Karlepenge. Ja, ja, skat, det er fint. Jeg har lidt travlt nu. Jeg vil helst ikke forstyrres. Gud, det er jo ham fra t-shirten. Nej, Gud, det er min far. Vil Jesus købe en Jesus t-shirt med hjem til sin far? Og vil Jesus nogensinde komme hjem til sin far igen? Og vil der nogensinde komme gang i handlingen? Følg med i morgen i Voices julekalender, Det Splinter Ny Testamente, kl. 7.30 og 14.05. Det Splinter Ny Testamente, skrevet, produceret og fremført af Lene Andersen, Peter Henningsen og Henrik Sangenberg.